Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 11 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi skal bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Vi er altså nået til vores femte eller fjerde Champions League kamp mod Sevilla i gruppespillet. Så ja, vi skal bare direkte i gang. Vi kan lige hurtigt se en rigtig god nyhed, vi starter ud med her faktisk i episoden. Vi har altså fået en besked om, at Barber er kommet tilbage fra skade, og det er fuldstændig fantastisk jo. Så nu har vi ham i hvert fald. Og således ser startopstillingen altså ud her, som vi skal ind og spille med mod Sevilla FC. Vi kan se, at vi har altså Begovic på mål selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg egentlig bliver med at sige det, men altså han står selvfølgelig på mål, fordi det er cupkamp, og der står han altid i stedet for Courtois. Terry selvfølgelig kaptajnen. Naldo får lov at starte den her kamp i stedet for Laporte, ellers så ser holdstillingen faktisk ud, som den plejer. Godt nok lige Patrofon i stedet for Benzema også, fordi Benzema har fået meget spiltid på det seneste. Og siden vi ikke tager Champions League så seriøst, så tænker jeg, at vi bare sætter ham op i stedet for Benzema lige der. Men ja, så bare kom direkte ind i kampen. Kan vi få en taklet? Det er godt taklet, det der. Op til Eriksen. Finder Touré. Finder Pedro. Pedro i dybden til Pato. Skyder på mål udefra. God redning af keeperen. Så er der jeg i Touré med bolden. Finder Pedro. Pedro videre til Marcelo. Marcelo ud på kanten til Jausinho. Skal vi prøve indlægget? Pato er der. Eriksen får den. Skyder udefra. Matic tager den endnu. Dribler ind i banen. Det er rigtig godt lavet af Matic. Skyder på mål. Come on. Ja tak. 1-0 til os. Og det er Pedro, tror jeg, der får målet. Ja, det er det Pedro. Faktisk hans første Champions League mål for os, tror jeg det er. Tæt på Pato også kan få den, men ja, de står inde i kø om at hætte den i mål der. Rigtig, rigtig godt lavet af Matic. Den ser vi lige igen. Den ball roll. Bum. Sat af. Jeg ved ikke, hvorfor han skyder meget højrebenet, men okay, jeg kan se Pato også ved at få fat på bolden, så stakt. 1-0 til os. Come on, Pato. Det er rigtig godt lavet. Kommer faktisk igennem, Pato. Jausinho igen. Skyder på mål. Lige på målmanden. Og så bliver der altså ført til highlight der. 1-0 til os, og det er faktisk os, der har de fleste chancer. Jeg ved ikke engang, om Sevilla har haft et skud på mål. Vi kan lige se statsene her en gang hurtigt, selvfølgelig. Kampen fakta. Ja, de har haft en forsøg overhovedet. Vi har til gengæld haft, alt bold ved siden, men det har, ja, som sagt, det har de jo altid med modstandere. Så ja, alt i alt. Solid halvleg i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi skal lave en udskiftning. Jeg tænker i hvert fald, at Barber godt kunne komme ind, fordi han er lige kommet tilbage fra skade selvfølgelig, så vi giver ham lige, man kan sige, noget tid til at komme ind på banen, lige at få lidt spilletid igen og komme ordentligt tilbage. Så det gør vi der, i stedet for Marcelo. Og jeg tror faktisk, det er det for lige for nu i hvert fald. Det er godt lavet. Ej, så skal I ikke gå ind i hinanden jo. Så er han igennem der. Godt taget af Courtois. Så Dani Alves ned for fat på ham. Kan ikke rigtig få tacklingen ind. Væk med den der. Væk med den, tak. Wow. Hvordan kom han til den afslutning der? Det må han aldrig nogensinde komme til, den der. Der vil Helian ramme stolpen. Damn, en chance. Og Naldo, der slet ikke kan få hættet bolden ordentligt væk. Det er ikke særlig godt for at spille i hvert fald. Men vi er inde, som I kan se, at jeg skal lave lidt flere udskiftninger. Og jeg tænker, vi smider Loftus Cheek ind i stedet for Eriksen. Han er lidt træt. Og så sætter vi også Willian. Eller Kennedy. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt, eller om vi bare skal gå efter signing og køre defensivt. Så jeg tror, vi spiller Laporte ind i stedet for Terry. Fordi Terry er været lidt træt i hvert fald. Så får lidt flere defensive kræfter, kan man sige. Skal der vindes? Ja, okay. Pedro får fat på den næsten. Loftus Cheek med bolden. Op til Touré. Til Jausinho, der er helt fri, så skal kampen også lukkes. Pato der med bolden, sender den videre til Pedro, og Pedro gør det til 2-0. Jeg troede lige, at vi fuckede den op der til sidst, men det gjorde vi heldigvis. Et fantastisk opspil af os der. Rigtig, rigtig godt opspillet, eller hvad er det, opsnappet helt ned tilbage i forsvaret. Og så Jausinho, han er jo stukket af sted der. Godt set, at Touré suverænt spillet faktisk, og egentlig meget køligt sparket ind af Pedro. 2-0 til os. Det er faktisk godt lavet. Pedro med bolden. Skal han have sit hattrick? Jeg tror bare, vi går efter hattricket med Pedro. Sætter manden af der. Dribler ind i banen. Skyder på mål. Tæt på, han kan få hattricket, Pedro. Sidste chance i kampen. Kan vi ikke? Den får vi så overhovedet ikke noget af. Men okay, fair nok. Kampen ender 2-0 til os. Rigtig, rigtig, rigtig fin kamp. De havde faktisk en kæmpe chance i Sevilla, hvor de rammer stolten. Men udover det, de havde også lige en enkelt skud på mål selvfølgelig, men udover det, så ja, vi kan se, de havde ikke noget som helst store bold på sidst. Det var fuldt fortjent, vi vandt kampen. Pedro med de to kasser selvfølgelig. Og Pato, og hvem var den anden, der lavede sidst? Nå ja, det var sådan et heldigt mål, kan man sige, der er blevet blokeret. Så,
fin kamp, og jeg tror altså, det betyder også, at vi er videre i Champions League. Vi kan lige tage kig på gruppen selvfølgelig. Her har vi altså gruppestillingen i Champions League, og vi kan se, ja, vi er så godt som videre, fordi at i de sidste to kampe, kan vi altså kun blive overhældet af Roma, eller det, og det kan vi så ikke engang. Nu skal jeg lige være helt sikker faktisk. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer i Champions League, om det er indbyrdes kampe, eller om det er målscore. I hvert fald sige så meget, at det den måde, det eneste måde, vi kører ud af Champions League på nu, det er, hvis vi taber vores to næste kampe i Champions League, og Roma vinder deres to næste kampe. Og hvis det ikke, hvis det kører med målscore, så skal vi også tabe dem rimelig stort, fordi vi er faktisk den eneste i gruppen, der har plus målscore. Så jeg vil sige, vi burde kunne gå videre fra det her. Men vi skal altså bare direkte ind i anden kamp i den her episode her mod Stoke City. Og vi kan se holdopstillingen. Loftus-Cheek får lov til at starte inden. Miasca får lov til at starte inden også. En af vores unge talenter. Jorginho og Pedro selvfølgelig fortsætter ude på kanterne. De gjorde det meget godt i sidste kamp, kan man i hvert fald sige. Benzema er tilbage, og vi starter opstillingen kun fordi, at Pato er meget træt. Ellers så havde han fået lov til at starte inden faktisk. Og så har vi også Barber på venstrebakken, som heller ikke er en naturlig, hvad kan man sige, eller en der i hvert fald plejer at være i startup, eller start-11'eren. Men ja, udover det, så ser holdet i hvert fald sådan ud, at vi skal bare i gang med kampen. Godt taklet, Terry. Loftus-Cheek med bolden her. Hvem kan han finde? Han kan finde Benzema, der er ikke offside på ham der. Skal vi gøre det til 1-0 allerede i starten af kampen? Det skal vi ikke! Fantastisk redning af Jack Butland der. Jeg tror, jeg modtager bolden. Finder Nemanja Matic. Det er godt lavet. Nemanja Matic skyder på mål der. Kan vi få den ind? Det kan vi ikke. Ja, Pedro han gør det. Pedro igen med kassen. Og igen, så er det utrolig heldigt, at han faktisk får målet. Vi kan lige se den. Det er altså fantastisk glad af Matic der. Benzema, jeg ved ikke, hvordan han brænder den der. Jack Butland er jo fuldstændig vanvittig ind på det mål der. Men Pedro får altså sendt bolden i kassen. Og så han scorer sig sit tredje mål på to kampe. Fantastisk. Et minuts tillægstid her, vi kan lige nå en sidste chance. Pedro lægger den over til venstrebenet. Får et nyt hjørnspark. Igen, vi kan lige nå en sidste chance her. Spiller en kort til Pedro. Skulle vi prøve at tage hele turen med ham ind i banen, eller ind i... Nej, det skulle vi ikke rigtig prøve. Dum idé, men nevertheless, 1-0 til os. Fuldt fortjent faktisk. Jeg tror ikke Stoke har haft et eneste skud på mål. Men de har igen haft boldbesiddelsen, så vi fortsætter jo bare, hvor vi slap. Vi har faktisk haft en del skud, vi burde måske også have ført 2-0. Men stadig, fin halvleg i hvert fald, og jeg tænker, at vi lige vil lave en udskiftning. Jorginho vil være godt træt, så vi sætter Pedro derude i stedet for. Og så bytter vi Jorginho ud med Willian. Jeg tænker, at jeg skal lave en udskiftning og sætte Hector ind i stedet for Terry, og det kan godt være lidt et sats. Nu vil vi så køre med Hector og Miasca, som de to centrale backs. Det ved jeg faktisk rigtigt, om vi gør. Ej, jeg tror vi venter. Måske sætter vi Hector i stedet for Miasca senere hen i kampen, men ikke lige nu i hvert fald. Jeg vil gerne lige have lukket kampen først. Op til Benzema. Lægger den kølig dag til Dani Alves. Intet pres der overhovedet. Benzema med bolden. Kan han sætte chalk cross af. Lille skudfinte. Kommer ind i banen der faktisk. Det er godt lavet, Benzema skyder på mål og gør det næsten til 2-0. Hvor var det tæt på det der. Spørger det en godt rundt Stoke City her. Lille fine 2, de får lavet der også. Kom ud til ham. Væk med den bold. Vi kan ikke rigtig få den clearet ordentligt. Godt taget, Courtois. Well, jeg tænker, vi lige får lavet en udskiftning nu her. Det ærger mig lidt, at jeg ikke kan få sat Hector ind. Men jeg tror, jeg gør det, fordi Terry er træt, og jeg vil gerne give Hector lidt spilletid også. Nu hvor vi egentlig har muligheden for det. Det kan godt være, det er lidt satset, men vi prøver i hvert fald. Kennedy sætter også op i stedet for Pedro, for han er også helt træt. Og så får Kennedy selvfølgelig også lidt spilletid. Okay, det var meget mærkeligt sted at kaste den tilbage. Det var ikke lige der, jeg ville have den til i hvert fald. Det skal de selvfølgelig nok få udnyttet Stoke. Hector kan ikke rigtig få fat i Cameron derude. Heller ikke i anden omgang. Kan ikke rigtig komme væk med den. Jeg brød mig virkelig ikke om det her. Det er heldigt, at kampen er ved at være over nu. Og der kun er, jeg var meget tillægst til 2 minutter. Men vi skulle have lukket den her kamp her for længst. Og nu står vi så her faktisk presset med 2 minutter igen. Så kan det blive sidste chance nu. Kommer en Hector. Ja, sådan. Solid forsvarsspil af Hector der. Det var derfor, jeg skiftede ham ind. Eller noget.
Vi finder altså kampen på 1-0 over Stokes i det her. Det var godt nok tæt, og det skulle vi aldrig nogensinde have lavet ske. Vi kan se, at de får lidt, ja, de havde 0 skud ved halvlejen faktisk, og vi havde 4 skud og 3 per mål. Det er en som er i anden halvleg, de havde 3 skud på mål, vi havde 1 skud. Så de fik vendt det lidt, kan man sige, og faktisk ikke nogen særlig god kamp, vi spiller her. Men vi får sejren, og det er vel det, der tæller mest, kan man sige, men fremover så skal vi nok lige have sørget for at få lukket kampen også. Her kan vi se, vi slutter heldigvis episoden af på en rimelig god måde, vil jeg selv sige i hvert fald. Oscar, kan vi se, er altså kommet tilbage fra skade og er klar på at genoptage træning nu, hvilket er så fantastisk. Så nu har vi endelig en anden ordentlig midtbanespiller at kunne sætte ind i stedet for Christian Eriksen og Yaya Touré her, som I kan se. Vi kan også lige hurtigt tage at kigge på stillingen. Vi fører sig med 5 point over United, og vi kører ind i forhold til bare stilen, kan man sige. Vi har fået 29 point ud af hvad, 36 mulige eller sådan noget. Det synes jeg i hvert fald er rimelig godt klaret, så ja, det kører i hvert fald. Men udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige end at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Hvis I er nyt den her video, så husk selvfølgelig altid at smide like på episoden. 100 subscribe, hvis I vil se mere, hvis I ikke er subscribe endnu selvfølgelig. Og ja, tak fordi I ser med alle sammen endnu en gang. Og vi ses.